Vi er pigeprojektet 2015 af Magnus Alberte Og Jimmy. Frederik. Anders. og vi er fra HG Bus 2 og gruppe 2. Vores valg af hybridkonceptet, det er, at vi har valgt at blande smoothies, proteinsmoothies med fitness. Og vi har valgt det til primært den yngre del af befolkningen, men også de gamle. Vi har ikke nogen aldersgrænse. Og vi adskiller os fra konkurrenterne ved at have vores smoothie-koncept, som giver et rigtig godt sammenhold i klubben. Og så er det primært det moderne segment, som både han var inde på, at det går til de unge, og så til de mellemgamle, som går meget op i luksusprodukter og ja, hvordan det hvorledes og der, med deres karriere. Og vi har valgt som navn Smooth and Fit, og logoet I kan se heroppe, det er illustrerer en stærk mand, som løfter nogle vægte. Og vi har valgt en orange farve, som symboliserer styrke. Så har vi en SWOT-analyse, hvor vores stærke sider det er, at vi er den eneste fitnesscenter, der har en hybridvirksomhed. Vores svage sider er, at vi ikke har erfaringer med det her koncept, og vi muligvis får underskud det første år. Vores muligheder er, at der er flere, der går op i sundhed og fitness, og vores trusler er, at vi har mange konkurrenter. Så har vi også en demo-webshop, hvor vi er gået i dybden, eller vi har et overordnet tema med fitness. Og vi har valgt at fokusere på KISS-modellen, da vi har valgt at holde det rigtig, rigtig simpelt. Gør det meget overskueligt både for gamle og yngre mennesker. En hurtig betjening med Book Nu, og ellers bare lidt om os og hvordan det vil ledes. Det hele foregår. Så har vi den orange farve, og der er det energi og balance og varme, vi arbejder med. Begejstring også. Vi vil gerne prøve på at vække energien i folk, og vi vil gerne få det til at se rigtig fedt ud. Den sorte farve, det er også bare fordi det ser rigtig moderne ud. Det er en meget stilet farve, og den passer til alt. Så har vi nogle mål for virksomheden. Det første år vil vi have 8 ansatte, 4 ungearbejdere, 3 deltidsansatte og en fastansat. Og så har vi, at vi vil have 20% mere omsætning andet år, vi er i gang. Og vores tredje mål, det vil være, at vi skal have 20% af markedsandelen inden for 5 år. Vores nettoomsætning har vi så fundet ud af ved at vi har forskellige pakker i vores fitnesscenter. En lille pakke den koster 150, mellempakke 400 og stor pakke 500. Og det er så for meget du får med i pakken, om du får smoothie eller hvad du gør med. Og det har vi så fundet ud af ved at sige, hvor meget vi sådan cirka har om måneden. Og der finder vi så ud af, at vi får cirka 136.000 eller 1.355.000. Glem hvad jeg sagde. 135.500 tjener vi om måneden på vores forskellige pakker. Og så skulle vi så finde vores andre eksterne omkostninger, og det er jo selvfølgelig også lokale omkostninger og salgsrammende omkostninger. Og der har vi selvfølgelig været inde og se på vores leje og vores driftsudgifter, depositum vi skal give for at leje vores forretning, og hvor meget varme, vand og elforbrug vi kommer til at have på vores cirka kvadratmeterpris. Og så har vi så taget 5% af det for at finde øvrige omkostninger. Og så har vi en balance, hvor vi har vores etableringsbudget og vores finansieringsbudget. Og i inventar, der har vi 573.914 kroner, og det er for alle vores fitnessmaskiner og vores bar. Og så har vi vores varelager på 500.000. Det er alt det, vi har købt på proteinpulver og sådan noget. Og i passiv har vi vores egenkapital Primo, som er 1 million, som Sofie og Søren har skudt ind i det. Og så har vi vores minus 6.000, som kommer fra årets resultat og resultatgørelsen. Og så passivt alt, der har vi 1.393.914. Konkurrentanalyse. Der vil vi undersøge om, hvorfor nogle fitnesscenter, der har de samme produkter og det samme holdninger, og hvordan de markedsfører forskellige ting. Og der har vi fundet Fitness World og Fitness.dk, fordi selvfølgelig de sælger de samme produkter, og de har nogenlunde det samme medlemsabonnement, hvor det er et månedligt beløb, og det har forskellige fitnessaktiviteter. Og så har vi inde at analysere, hvad vi kan så gøre bedre. Selvfølgelig, at vi har jo det der smoothies, at de så kan sidde og hygge sig og måske få noget fællesskabsmiljø. Og vi vil give dem en rigtig stor oplevelse, en rigtig god service. Og vores medarbejdere er meget engageret og smilende. Og de vil altid hjælpe dig. Og der er simpelthen plads til alle. Uanset hvorfor nogle mål du har med din fitness og ambitioner du har for din træning, er du i hvert fald velmødt i vores fitnesscentre. Og sidste jeg vil komme ind på, det er, at vi skal lave en brochure,
hvor vi har gjort det meget enkelt. Vi har holdt vores farve for vores logo, og har vi så valgt den på tysk, hvor vi kort kommer ind på om de forskellige ting, vi kan tilbyde med forskellige smoothies, og det der fællesskabsmiljø, vi så vil få i vores fitnesscentre. Og det med, hvad vi selvfølgelig kan tilbyde.